Man bruger hjemmesiden Sea-Learn Climate Simulation. Som man kan se, så er det en hjemmeside, der giver brugeren mulighed for at se noget omkring udslippet af CO2 på forskellige dele af verden. Derudover så kan man se CO2-koncentrationen i atmosfæren over tid og temperaturen over tid. For at bruge den her simulator, så skal man være opmærksom på, at man kan ændre inputtet, således man kan se, hvad det er, der eksempelvis sker med CO2-koncentrationen i atmosfæren og temperaturen i atmosfæren, hvis vi ændrer nogle forskellige input. Vi har mulighed for at ændre det input, der hedder afskovning, og vi har mulighed for at ændre det input, der hedder plantning af ny skov. Derudover så kan vi vælge herover i det her område at ændre det input, der hedder udslip af CO2 fra 3 forskellige dele af verden. Her er det vigtigt, at man sørger for, at værdien her i alle 3 rækker er 1, således at vi fortæller vores klimamaskine, at det er brugeren, som indtaster data. Det man ydermere skal holde sig for øje, det er de 3 kolonner, vi har her. Her står der ændring i procent indtil 2050, og her er der så vores referenceår, og her er der vores startår. Og det vil altså sige, hvis jeg regner med, at der i 2050 er sket en 50% stigning af CO2, af udslippet af CO2 fra de 3 forskellige dele af verden, og jeg siger, at den stigning først begynder fra år 2010, så kan jeg altså ved at indtaste 50 i alle 3 rækker fra de 3 forskellige dele af verden, se hvad der så efterfølgende sker herover. Det jeg så skal gøre nu, det er, at jeg skal trykke Run Simulation. Det gør jeg så her. Det man så kan se efterfølgende, det er, at vi har ændret på den udvikling, der sker i CO2-udslippet, og vi har ændret på den udvikling, der sker i temperaturprofilen hen over tid. Man kan altså se, at CO2'en i år 2100 vil være 661 parts per million, og temperaturen vil være steget 3,3 grader. Det som man skal være opmærksom på, det er, at den stiplede linje, som man kan se herovre, det er den linje, der viser det, der hedder A1F1-scenariet. Og det er et såkaldt udslipsscenarie, som FN's klimapanel IPCC har fremsat. Man kan læse mere om A1F1-scenariet ved at slå det op på Google.